Flemming Halberg. Allan Simonsen. Og Kjeld Bach får fat i den. Og Allan Simonsen. 1-0 til Danmark. Han var på grænsen til offside. Men 1-0 til Danmark efter 29 minutter spil. Og så anden halvleg. Der laves frispark mod Kjeld Bach. Der er spillet 15 minutter. Hans Evald Hansen, nummer 6. Han lader Christen Nygaard sparke. Og her kommer Per Røntved og scorer til 2-0. Brasilianerne presser her midt i anden halvleg. Og dette pragtfulde venstrebindsskud reducerer Danmarks føring til 2-1. Og så har Brasilien udlignet 2-2, der er 7 minutter igen. Bjørn Rasmussen. Heino Hansen. Og der har vi Allan Simonsen til 3-2 til Danmark. Målmanden gik fejl af bolden. Og Allan Simonsen kom stormende og scorede. 3-2 til Danmark, og det bliver